Rigtig godt kæmpet rundt omkring. Det er et højt niveau, især af drengene. Det bliver sgu kamp om at få førstepladsen. Nu slog Fischer Alexander i dag, så det bliver spændende. Jamen, niveauet her det er rigtig højt. Altså, vi laver sådan nogle turneringer. Det, der er allervigtigst på den her linje, det er egentlig bare, at de kommer og har lyst til. Det, vi skal nu, det er, at vi skal køre nogle defensive øvelser. Det vil sige, at I skal gå sammen 4-4. De kommer fra klubber, hvor de nok er klart de bedste. Og så lige så kommer de ned her på sin efterskole, hvor de ja, faktisk er 10, der ligger på samme niveau og kan presse hinanden. I skal lige bruge en 4-5 gode bolde per 4 mand, så tag lige det også. Og det gør en sindssygt god træning, og det gør, at de kan rykke rigtig meget. De har træning hver eneste dag, det vil sige, at de træner 2 timer mindst badminton hver dag. 20 bolde, vi prøver den lige, og hvis der er lidt en fejl, så retter vi lige på den. Prøv at køre. Om mandag og tirsdag her, der har vi meget kamp og sådan, hvordan vi skal opføre sådan en officiel kamp. Mens om onsdag, der har vi meget teknik, hvordan vi skal slå slagene. Og når du går ned og samler op på smassen, så skal den være kort. Og bevæger sådan på banen med vores benarbejde. Og så har om torsdagen, der er det mest fysisk. Der laver vi ikke noget ind i hallen, der går vi ud på fodboldbanen. Og så løber vi en masse intervaller og kommer i god form og laver nogle øvelser. Men så har vi også klasseundervisning, hvor de skal have mental træning og skal snakke lidt om, hvordan man forbereder sig til turneringer og vigtige turneringer. Og hvordan man styrer sit temperament og hvordan man styrer alle de der andre ting, som er mindst lige så vigtige, når man kommer op i niveau.